Jeg har i det her AT-forløb arbejdet med stress blandt unge gymnasieelever, og har fokuseret på, hvad det er i samfundet, der gør, at de unge de presser sig selv mere og mere, og flere udvikler stress. Og jeg vil gerne starte med at komme med mine problemformuleringer og problemstillinger og besvarelse heraf, for så at kunne snakke om samspillet mellem de to fag, som er samfundsfag og bioteknologi, og endelig kunne drage en konklusion på opgaven og perspektivering til min studierapport. Først og fremmest så har jeg arbejdet med problemformuleringen, der lyder: hvordan udvikler danske gymnasieelever stress, og hvorledes kan denne udvikling beskrives ved hjælp af sociologiske autoriteter. Og mine problemstillinger lyder: den første: hvordan udvikles stress, og hvilke biologiske faktorer har afgørende betydning, og hvilke faktorer i det senmoderne samfund påvirker unge på landets gymnasier til udvikling af stress ifølge Anthony Giddens og Ulrik Bech. Og sidste problemstilling lyder: i hvilken grad er det muligt at korrigere samfundsnormer på uddannelsesområdet, således at unge stresstendenser mindskes. Og hvis vi starter med den første problemformulering, eller problemstilling, så skelner man mellem langvarig og kortvarig stress. Og når et individ påvirkes med stress, så er det primært nervesystemet og hormonsystemet, der er ansvarlig for, at kroppen den forbliver i homeostase. Og vi har et såkaldt stresssystem, som består af en HPA-akse, som er en sammenslutning af hypotalamus, som vi ser heroppe i hjernen, og hypofysen også i hjernen, og så vores binyre. Og påvirkning af det sympatiske nervesystem er også essentielt ved påvirkning af stress. Det er dem, der producerer adrenalin, mens HPA-aksen er ansvarlig for produktion af kortisol. Hvis vi ser på, hvad der sker, når et individ påvirkes med stress, så vil der ske en udsendelse fra hypotalamus med det her CRH, som er et hormon. Det her hormon det går videre fra blodbanen over til hypofysen, hvor det påvirkes til at producere det her også hormon, der kaldes ACTH. Og videre kommer det her hormon videre til binyrebarken, som så vil i gang sætte en produktion af kortisol. Hvis vi ser på, hvad der sker med det sympatiske nervesystem, når vi påvirkes med stress, så vil der ske nerveimpulser ned til binyrebarken, som så producerer adrenalin. Og den her adrenalin er den, vi kender, når vi for eksempel skal i situationer, hvor overlevelsesmekanismen er vigtig. Hvis vi går herover igen til den her reaktion herover ved HPA-aksen, så når individet ikke længere er påvirket af stress, så vil ACTH-produktionen her, den vil nedsættes med negativ feedback-mekanisme, hvorved produktionen af kortisol også nedsættes. Der er for nylig blevet udarbejdet en ny rapport over danske gymnasieelevers stressniveau, og tabel 19, som vi ser resultatet af heroppe, det er en oversigt over, hvor hyppig stress er blandt Svendborg Gymnasiums elever, mens den her nede, det er en tabel over hyppigheden blandt alle danskernes stressniveau. Sammenligneligt er det jo i den aldersgruppe, vi har længst herude til venstre, og sammen for kvinderne herover, da det typisk er den her aldersgruppe, man er under uddannelse. Hvis vi ser på resultatet her, procentsatserne herover, eller i den nederste tabel her, så ligger de sådan for kvinderne lige godt 20%, og for mændene langt lavere, omkring 10% i dag. Og sammenlignet med Svendborg Gymnasiums hyppighed af stress blandt eleverne, ligger det jo langt højere end tilfældet er blandt den almene unge dansker. Så det er jo et problem, vi ser, der er stigende grad. Vi kan også se, at undersøgelsen her sammenligner med år 2005 og så fra år 2010, og det er jo tydeligt, at der er sket en væsentlig ændring. Og den her ændring må kunne forklares med en eller anden viden, vi har. Og til at besvare den her problemstilling 1, der er der brugt indsamlet empiri, som har dannet baggrundsviden for hele den her udvikling af stress og hvad den gør biologisk i hjernen. Og netop de her undersøgelser, som jeg var inde på før, er udarbejdet ved epidemiologisk undersøgelse, hvor man har sammenlignet stresshyppigheden på Svendborg Gymnasium med stresshyppigheden blandt den almindelige dansker.
Og i den her artikel, der skitserer de nemlig først og fremmest, hvor mange og hvor slemt det her tilfælde af stress er blandt danskerne, eller blandt danske gymnasieelever. Og hernede, der er der et citat, hvor blandt andet siger, at det ikke er lærerne og elevernes skyld, men at det er samfundets krav, som er skyld i de her stressede elever. Det er muligt at forklare den her udvikling i samfundet i forhold til Ulrik Bech og Anton Giddens, som hver har deres syn på, hvad årsagerne kan være til den her udvikling. Ulrik Bech, han mener, at der er sket en institutionaliseret individualisering, som indebærer, at der er et pres fra lærerne om, at man skal kunne leve op til stoffets læring, man skal kunne følge med i timerne, man skal være aktiv osv. Mens Anthony Giddens, han siger, at der er sket en øget refleksivitet, hvor han mener, at de unge, de skal tage beslutninger, der har konsekvenser for resten af deres liv, som vil betyde et øget pres om færdigheder, om karakterer og det hele. Og han mener også, at der sker en genspejling, hvormed han mener, at elever, de reflekterer sig i hinanden og mener, at de skal kunne leve op til hinanden på en måde, så der sker en indbyrdes konkurrence, som ikke er godt for et læringsmiljø. Jeg har fundet 2 kilder, som henholdsvis underbygger Bechs teori og Giddens teori. Den første kilde, som et citat er taget ud herfra, det er en video, hvor vi ser nogle interviews, hvor blandt andet hende her Tina Malkov Møller fremstår, hvor hun taget ud af kontekst snakker om hele det pres, som uddannelsessystemet sætter på de unge i dag, hvor hun siger, at enormt krav i dag gør, at bare det, at man er i min alder, så tror jeg ikke, man helt forstår, hvor voldsomt belastet ungdomsårgangene er i dag. Og det er jo en meget god underbyggelse af Bechs teori med, at der er et pres fra lærerne, og der er et pres på, at man skal klare sig godt, og man skal være med, man skal være aktiv. Næste citat er taget ud fra en artikel om blandt andet fremdriftsreformen, som lige er trådt i kraft nu her til september måned, hvor han siger, at en af mine klassekammerater sagde en dag til mig med et smil, at vi faktisk ikke var klassekammerater, vi var konkurrenter, man skal kæmpe sig frem. Og det er jo også en meget god underbyggelse af Giddens teori, det her med, at man genspejler sig, at der opstår en intern konkurrence. Til udarbejdning af den her besvarelse på min problemstilling, der har jeg brugt de her 2 metoder, som henholdsvis igen er indsamlet empiri, som har dannet grundlag for viden om emnet, og kvantitativ metode, som forskerne har brugt for Statens Institut for Folkesundhed til udvikling af det her statistik, som jeg har brugt, som er en kvantitativ metode. Til besvarelse af 3. og sidste problemstilling har jeg valgt at bringe fremdriftsreformen ind som hovedpointen, som er det her med, at man bør starte 2 år efter gymnasiet, hvor man kan få lov til at gange sit snit med 1,08. Jeg har hævet fat i henholdsvis Enhedslisten og Radikale for at se, hvad de mener om den her fremdriftsreform. Og Enhedslisten er meget klar, de mener, at den bør droppes, fordi den ikke gør noget godt. De mener, at den skal fjernes, fordi at det skaber et dårligt læringsmiljø. Med den her bonus, man kan gange sin karaktergennemsnit med, mener de, at man skaber et falsk gennemsnit for de videregående uddannelser, og det skaber et pres på de unge, som er unødvendigt. Modsat så mener de radikale, at den skal træde i kraft, og man bør se på, om der er uhensigtsmæssige elementer, som bør justeres. Men de mener klart, at det er en fordel, fordi at vi skal have de unge igennem systemet hurtigst muligt på en bedst mulig måde. En anden tilgang til hele det her forventningspres, der er til de unge, og alle de karaktergennemsnit, man skal opnå osv., så er Øregård Gymnasium i Hellerup et eksempel på en modsat teori. De har nemlig en teori om, at man bør lave fejl, og man skal turde lave fejl, man lærer sine fejl, og det giver et bedre læringsmiljø. Så de har valgt at lave et forsøg med en ny årgang, 1. T, hvor de dropper al karaktergivning, men fokuserer meget på feedback og snak med lærerne. Man har for eksempel i gang sat en ugentlig samtale med sine lærere, hvor man dermed mener, at man kan lære bedre. Og til den her besvarelse af problemstillingen,
så er der igen anvendt indsamlet empiri, som danner baggrund for komparativ metode, som er sammenligningen mellem Enhedslisten og de radikale. Og Øregård Gymnasium har brugt en hypotetisk deduktiv metode, i og med at de har en hypotese om, at de kan skabe et bedre læringsmiljø. Jeg synes, at biotek og samfundsfag det har spillet utrolig godt sammen, fordi at samfundsfag er nemt at parre med biotek, fordi det i forvejen forsøger at være lidt naturvidenskabelig. Hvis man skulle have haft nogle andre fag, så kunne det have været spændende at have arbejdet med historie, i og med at man, da vi kunne have sat udviklingen i den her stress, udviklingen i hyppigheden af den, kunne have sat den ind i en historisk kontekst. Et andet fag kunne også have været psykologi, fordi det kunne forklare, hvorfor unge i dag de presser sig i en sådan grad, som tilfældet er. En endelig konklusion på emnet har været, at der er mange faktorer, der spiller ind i udviklingen af stress, både biologiske og sociale faktorer. Og de biologiske konsekvenser for en langvarig stressperiode kan have fatale for det enkelte individ. For eksempel kan det forårsage blodpropper. Og ifølge Beck, så skyldes den her udvikling jo den institutionaliserede individualisering, og Giddens mener den øgede refleksivitet og genspejling. Og man mener, at udviklingen, eller mulighed for at udvikle den her triste udvikling i stress hos de unge gymnasielle studerende, den menes at være grundet samfundsnormer på uddannelsesområdet, som stadigvæk er et åbent spørgsmål, om det er muligt at ændre. Men det er i hvert fald sikkert, at det kræver større dialog, både mellem uddannelsesinstitutioner og politikere, men også lærere, elever og politikere imellem. Og til at perspektivere min studierapport har jeg valgt at inddrage AT5, som var fysik og historie, hvor vi arbejdede med katastrofer og udvikling af atombomben. Hvor forskere i den her tid arbejder med hypotetisk deduktiv metode i udviklingen af fysikken bag atombomben. Og vi kan også perspektivere til AT2, som var bioteknologi og samfundsfag, hvor vi arbejdede med genmodificering og effektivisering af fødevareproduktionen, hvor vi også brugte komparativ metode til sammenligning af to artikler.